Jeg har forelsket mig fuldstændig i Nicaragua. Jeg vil rejse på en anden måde. Som var de der 80 år gammel, hun faktisk stod for at lave alting. Solidaritet. Nicaragua har så meget sjæl, og det mærker man lidt fra den dag, du lander, du sætter dine ben i Managua i lufthavnen. Der kan du bare mærke den her kultur, den her historie. Jeg synes, at Guatemala-brigaden og også Nicaragua-brigaden, at det er en anderledes rejseform, fordi at det er meget unikt. Det er en helt ny landsby, man kommer ud til, med nogle mennesker, som aldrig har haft besøg af nogle brigadister fra Danmark før. Og det får de enormt meget ud af, og vi får også rigtig meget ud af det. Mit frivillige engagement i udviklingsarbejde i Mellemamerika, det beror meget på min oplevelse der var på brigade, og den der personlige relation, jeg har fået til landet. Vi boede i en landsby hos en familie, som aldrig har haft nogen andre boende før, og de tog mig ind med åbne arme, og jeg fik lov at være en del af deres liv for en stund. Det var dejligt. Så fik jeg en indsigt i, hvordan bønders hverdag var, og hvad det vil sige at være landmand i Nicaragua. Hvor stor en identitetsmæssig betydning det havde, og hvor stolte de var af deres erhverv. Hun var en meget, meget handlekraftig kvinde, og så havde hun en mega god humor. Og vi havde det simpelthen så sjovt sammen, selvom vi bare kommer fra de her kæmpe forskellige lande. Men alligevel forstod vi bare hinanden så godt, også selvom jeg ikke talte spansk fra starten. Så brugte man jo sit kropssprog og fakta og så videre, og til sidst så skabte vi bare sådan et helt specielt bånd. Efter jeg er kommet hjem og er blevet frivillig, så har det været helt vildt spændende at sende en ny brigade afsted hvert år til Nicaragua og ind til Guatemala. Fordi at hver kommer hjem med deres egen oplevelser, deres helt egen brigade, deres nye familier, deres nye relationer. Altså, jeg vil jo helst bruge ord som sådan noget exceptionelt og unikt og fantastisk. Men grunden til, at jeg vil bruge de ord, det er fordi, at folket er unikt og exceptionelt og fantastisk. Og imødekommende, super venlige og varmhjertet, åbenhjertet. Så er det fantastisk.